Start den bare nu. Er du klar, Sjøen? Ja. Full shift til dig. Jeg har ikke brug for at løbe. Pas på, at jeg ikke kommer til at vælte et eller andet. Ja, det skal. Hey. That was only the beginning. Fuck, man. I'm not scared. Måske en lille smule. Måske meget. Du kan se kort, hvad du trykker ind. Ah. Må du kigge? Han var gået af muligt mærkelig vej. Hvor skal det hen, eller hvad? Nej, du skal bare finde den der artefakt. Ah. Kan jeg tage den? Nej. Jo. Hvad er det? Han trækker noget dybt. Hey, giv mig. Oh shit, man. Fuck. Skal du tilbage? Sker der noget nu, eller hvad? Jeg ved det ikke. Skal jeg tilbage? Find den der stige der, du var ved. Hvad fanden er henne, mand? Tryk på den. Ja. So close. Hvorfor bliver jeg så langsom? Var det så nemt? Ja, hun var den første. Skal jeg gøre den nu, eller hvad? Ja. Var det skræmmende? Ja, jeg fik bare et chok lige dengang. Du har heller ikke spillet det selv før, men altså. Fuck, du har den. Det var min kæft, jo. Total complete 37. Gold found 7. Candles found 30. Notes found 10. Mange. Jeg ved ikke, om jeg tør, Sjøen. Det var selvfølgelig godt det. Dump it. Fuck you right in the pussy. Start day night 2. Hvis man dør, skal man så starte forfra. Hvad? Hvis man dør, skal man så starte forfra. Det mener jeg. Jeg skal nok prøve at lade være, men... Jeg var heldig. Jeg kan ikke lide det her. Fuck. Pauser, når man går ind i mappen. Nej, okay. Gør den der var der. Hey. Fucking fluer. Oh shit. Double chok. Så vi tog Sjøen. Hvad finder min? Det er din. Den her. Eller den. Den her. Hvad? Gør den ned igen, eller hvad? Har du fundet exit? Prøv at husk hvor det er. Mens du til mappen. Jeg laver lige en cirkel, Hvorfor? så jeg ved, hvor han er.
første dør, der er åbnet ud af. Eller en af jer, ikke? Der var en, der viskede. Var der? Ja. Ja, det kan jeg ikke høre. Det var derfor, der stoppede op lige pludselig. Ja. Ej, come on, hvor er den henne? Du er ikke lige så heldig til mig. Er du bare ikke på den anden side af det der, eller hvad? Oh, fuck. Kom nu! Fem en, der visker igen. Lidt. Kæft. Det er så creepy ud. Jeg føler, jeg er gået cirkler. Det har du også. Jeg er næsten sikker på, at der var noget om på den anden side heromme. Du kiggede ikke om på den anden side af den der væg. Var det ikke også der, hvor hende der, den der begyndte at løbe efter mig? Det tror jeg ikke. Det mener jeg. Yes. Venter du? Nej, jeg skal langt. No shit. Helt dernede. Oh, what the fuck? Holy Jesus. Dude, jeg har ikke nerver til det her. Har du ikke? Nej, jeg har fandme ikke. Det glæder mig sygt meget til, at jeg skal prøve igen.
gider ikke dø nu. Bare lyd. Nej, kom nu. Ikke gå langsomt. Kom nu, for fuck's sake. Tak. Kom nu. Yes. Succeed! Skal jeg tage mig? Meget gerne. Au. Nu ved jeg, hvordan PewDiePie han har det. Du havde det meget lettere end mig, Sion. Ja, jeg havde. Jeg havde det alt for let i forhold til mig. Jeg løb bare første gang, det er det rigtige sted hen første gang. They want their revenge. Jeg kan ikke klare, hvad der er. Kan ikke? Er det meningen, der ikke er lyd nu? Forvent. Nej, der er lyd. Super. Første eller hvad? Mhm. She likes to wait around every corner. Det var bare creepy. Jeg hader døre. Der er en grad. Holy Jesus fucking Christ. Der er en grad. Åbn den. Shit. Kan vi crouch? Tror jeg ikke. Oh fuck! Oh shit, man! Nu græder hun igen. Shut the fuck up! Vi tager den hele vejen rundt. Shit, man. Jeg er lidt god, du. Man. Jeg kan godt lige bruge mappen for at finde ud af, at jeg kun havde en vej ud. Ja, okay. Ja, oh shit. Fandt lyden lige pludselig. Hello. Noodles from Shidua. Holy Jesus fucking Christ. Jeg har 100 over det her. Holy fucking, hvad fanden er det? Løb! Må hun ikke fange hende? Okay, jeg løber, okay? Er du klar? Hvor løber jeg hen? Hun er inde i det rum der. Løb til højre. Hun står på stigen. Er hun efter dig? Det ved jeg ikke, så ikke kig. Run like a motherfucker. Han begynder at trække mig dybt. Han kan ikke gå, jeg kan ikke løbe. Er hun så vanlig? Nej, ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Bare den er det. Der er en, der synger. Det er voldsomt creepy, det der. Skal vi tage den hele vejen rundt? Ja, det gør vi. Nu er den grad igen. Jeg fik chok.
Det var bare, det var røg eller hvad det var. Den er Nå. Eller blind, den er 100 på, der sker eller noget. Jeg er max sikker på det. Hey, Skal der hvor du var før. Hvad er det for mig? Venstre? Ja. Og Hun står derinde. Du bliver nødt til det. Du bliver nødt til det. Og du græder hun igen. Shut the hell up. Og nu er det Run like a motherfucker. Run to the hills. Run for your life. Så. Det var sådan en lyd. Jeg troede, det var bag mig. Det kan godt passe. Yes. Yes. Okay, skal vi stoppe den her? Skal vi stoppe den? Ja. Tager du ikke mere? Nej, jeg kan ikke mere. Vi stopper den så. You woke up in 406. Stop videoen. Ja. Shit, man. Jeg tænker på, at vi bare skal lave en